Ja, så skal vi i gang. Jo, Martin. Ja. Okay, vi har 1075 i banken. FIFA-bold. Martin væk. Det er ikke dig, de vil se. Tak, det er det ikke. Se om der er nogle specielle pakker. Martin og Company. Det er ikke det, vi hedder, Martin. Det er nogle... Hvad er der? Særlige pakker? Nej. Nej. Okay, første pakke. Kom så. Vi vil gerne snakke om vores klub. Hjerting IF. Vi skal have en... Det er en god klub. I burde melde jer ind i den. Vi mangler lidt. Kom nu. Vi skal have en... Puyol. Ham skal vi have. En Puyol. Rami. The best. Selveste. 54. Paste. Rami. Krali. Frankrig. Sacre bleu. The best. Rolig, Martin. Martin, jeg tager bare Johanna. Hjemmetrøje. Okay. Det her. Det Kunne være bedre. gennem alle resterende kort i klubben. Ja. Sådan. Okay, vi skal i gang. Det var en god pakke, det der. Vi forventer at få lidt bedre. I må gerne gå ind på Facebook og like mit profilbillede. Hvis I vil have billig og sikker coins, så tjek ud fifacoins.dk. Link i beskrivelsen. Okay, anden pakke. Korsedrengen. Vi kan Puyol. Jeg har ham ikke over efter. Vi skipper den her. Og vi får... Blasco Olkowski. Selveste. The beast. Adidas Pro sort og grøn bold. I skal Det er like den, jeg min altid- profil. Hold nu kæft, Martin. Martin Jensen. Bor i Hjerting. Vi fik Jeg venner med Salihovic. Jesper Jeg så Mølle Eriksen. Salihovic. Den er grim, men den er ok. Salihovic alle sammen. Mine damer og herrer, Salihovic. Ja. Sådan. Den der, den gider vi ikke have. Det er bare Jesper. Kæft. Det er ikke bare en bold. Det er en sort og grøn. Bold. Okay, kom så i Sharabi. Kom så. Vi tror på dig. Kom nu. De fleste tror på dig.